Så August, så er vi der snart, ikke? Hva? Ikke så langt. Nu er vi jo. Nu han ved ikke, hvordan man opgår det at sige pengemaskiner. Når alle kun i level 1. Men det kan være, at han bare ikke har lyst. Nå. Men der er ikke så lang tid. Vi er jo drejet af motorvejen. Så. Vi ses, når vi er ved vores hytte. Fils. Så godt. Endelig er vi her. Og alt er bare blomster og dejligt. At det ser godt ud. Det ser bedre ud end sidste år. Og det er bare feriecenter, det der. Og vent, vi ser, hvad for et hus vi skal bo i. Så vi er ankommet. Vi er ankommet. Endelig. Og vores hus, det er terrassen her. Og her også skal vi ind. Det bliver spændende at se. Har lugter godt. Har lugter nærmest sådan helt af vingummi. Gulvet er stadigvæk godt. Okay, tak for viden. Og der er vores naboer. Eller, der er faktisk nogen, der bor på den anden side af vores hus også, men det er vores andre naboer. Hej til dem. Er det fedt at være kommet, August, endelig? Var det lang tid at køre, eller gik det lidt hurtigere, end man troede? Synes du, det tager lang tid? Det tror jeg ikke. Jeg synes, det var bedre. August, du skal nok ikke gå ind for, at gulvet er lidt vådt. Det er kun derovre. Og herinde skal mig og min lillebror sove. Det ligner bare den der ene seng, der bare kan knække noget som helst. Der står min hund. Hun er totalt hyper, fordi hun kender jo ikke lige stedet så godt. Så. Det er hyggeligt her. Men vi ses bare, når vi har været i badeland. Farvel. Så der er lige en flyver med Fårup-reklamer på. Usædvanligt. Vi går forbi luksuslejligheder. Luksuslejligheder. Ja. Er det ikke et minicenter? Det er mega fed lejlighed, seriøst. Er det der et minicenter, det der? Minicenter, nej, derinde, der kan man købe tøj og alt det der. Derinde? Ja, man kan slibe sten. Alt det der. Det er luksuslejligheden, det er mega fed. De har seriøst udsigt til havet og en anden etage. What the heck? Det er nok noget af det smukkeste på den her ferie. Ikke også? Det er havet. Og jeg har lige set noget meget udlækkert. Cut. Det her. Det er præcis, hvorfor jeg cuttede. En hestelort. Lækkert. Cut. En fugl. Den stak af. Den flyver der. Okay, hvor? Jeg har ikke lige styr på, hvor den er nu. Derovre på taget. Hej alle sammen. Så var min lillebror skulle ud og gå på line. Fuck, det er svært med det kamera her. Er der sindssygt. Ja, min lillebror, han synes, jeg går lidt langsomt, men det var lige fordi, jeg skulle fikse kameraet. Ja, nu han så også over på den nemme. Det er noget svært pis. For helvede, fordi man skal lige skifte de bæle her, så det er sådan røvirriterende. Nå. Ses, når der sker noget spændende, eller jeg kommer længere hen på den her bane. Så sker der noget spændende. Så er vi skudt på, eller den er så ikke så svær, men det er lidt mere værd at glo på, end det er et fucking lort, det er noget, der var derhenne. Sådan en, hvor jeg gik 0,5 kilometer i timen. Det er jo bare sådan noget, man bare hele tiden tager skridt. Men det er den lidt svære del, fordi, wow, shit, man kunne ligesom skære af derhenne. Så man ikke kom ud for det her, hverken den der med de brædder, jeg lige gået over, eller det her net. Eller de ting, I kan se hele vejen rundt. Lige der, I kan se, de starter derhenne. Min lillebror, der var min lillebror lige var ved at falde. Der kan man så skære af, så man går rundt, men jeg tager den lange vej, for det er lidt mere spændende. August, ikke syng, det er pinligt. Wow! Det er hans meget pinligt. Du synger, shit, jeg er ved at falde på det lort her. Sorry. Okay, jeg tager lige en lang vej igen. Det er faktisk ret dumt. Jeg kunne bare have gået indenom. Det er lidt mere spændende at se på, at jeg går den vej, var. Ja. Hvordan går det, August? Godt. Shit. Hvad er det så her, man skal gøre her? Hold da kæft. Jeg springer sgu.
Ja, og så falder jeg lige efter. Typisk. Typisk. Så skal vi ud og kravle i net. Hvor gad du ikke det her net, eller hvad siger du? Det er da mega fedt. En bro. Undskyld, jeg lige blokerede der for kameraet. Det var sgu fordi, at ellers jeg faldt ned og brækket et eller andet, ikke også. Og det er sgu lidt svært at filme heroppe i troberne. Jeg se lige de smukke brædder. Men virkelig, det er svært at filme i troberne. Og hvis mit kamera fucker op nogle gange, så er det fordi, at jeg lige har lavet en lille fejl. Men det skal jeg nok få fikset til den næste video. Så er vi på rigtig junglesafari her. Med den dødstien. Ned til jorden. Det er nederen, mand. Ja, okay, fuck det. Okay, vejret. Det er bare lort. Det regner og regner og regner. Og der var også nogle advarsler med et skybrud, så det er ikke lige så fedt. Det er ikke lige så fedt, nej, med det lortevejr. Jeg er træt. Jeg sidder alene i mit værelse her. Mig og min lillebrors værelse. Ja. Så. Ja. Det er fedt nok. Og vi har lige været i vandlandet igen i dag. Og vi har lige været i Hjørring og handle. Så det er bare godt, du. Så er vi sgu på nettet. Fucking endelig, mand. Ej, vi har net derhjemme, men vi er på computer. Så. Og der skal man så først have et kort. Det er sådan lidt bøvlet, fordi så skal man ind i lejligheden, så skal man have sådan et papir. På det papir, der står en adgangskode. Så skal du skrive dit navn, husnummer og adgangskode i en mappe. Så skal du til at gå ud af lejligheden igen, op til computerne, og så er du sådan lort. Så skal du til at skrive koderne, både brugernavn og adgangskode. Og så er du klar til at spille. Eller hvad fanden du nu ellers skal. Se, for eksempel her, der er en idiot, der har glemt at slukke sin computer. Og det er i hvert fald ikke mig. Det er det ikke. Min computer, det er den herovre. Den her. Min er meget pænere. Men nej, hvad fuck sker der nu? Wow! Ej, fuck, det skal jeg lige prøve igen. Min er meget pænere. Fuck, en sej hånd, jeg har. Min er hurtig. Jeg skulle lige til skole. Hvad så, August? Mit skole. Sig noget til YouTube, hvis du tør at snakke. Ej. Han er meget optaget. Han siger, at det er se der. Vi trækker dem op på en anden etage. Mega nice. Shit. Og der er havet i baggrunden. Det kan I bare ikke se, fordi der er mega meget tog på de der vinduer. Eller duk. Nu kommer det. Lige der. Så er der. Ej, den lige i gang. Nej, og så er den ikke engang skrevet. Han er utilfreds altid. Nej, det er han faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker for ham. Han kan ikke finde ud af at skrive sin adgangskode. Det er ikke min adgang. Nå, min er sgu også klar. Se der, det er sådan her, det foregår. Så skal man til at skrive sin adgangskode og brugernavn og... Ja. Det er jo bøvlet. Er det fedt at være ved havet? Det er godt at være på vej hjem, August. Er det ikke? Måske. Trænger du ikke til at være hjemme lidt? Trænger du til at være hjemme lidt? Er det ikke godt at komme hjem til dine venner? Jo. Jeg glæder dig, hvis det var bare, men